Vi mangler ingen. Her gik starten nemlig til Hellerup Finans Dansk Derby. Lidt skidt afsted nummer 12, What's in it for me, ellers kom de godt ud i de øvrige. Og hvem vil gerne frem af? Ja, vi har lidt ude i banen nummer 9, Hong Kong Dragon, der giver sig frem til staldkammeraten nummer 2, Manacor. Så har vi også godt med nummer 10, Special Grey. Så følger bag det nummer 11, Captain of Commerce. Det Cirkel ligger lidt ude i banen her, hvor de kommer ned forbi publikum. Og så er det altså med nummer 9, Hong Kong Dragon, sammen med nummer 10, Special Grey, der ligger tempoet inde bagved. Har vi nummer 2, Manacor. Så følger nummer 10, Captain of Commerce. Et Dark Eagle indvendigt. Lad os se, hvordan de klarer tribunespringet. Vi har tre landsend sammen med nummer 7, What Does The Fox Say. Bag det er nummer 6, Sådan. 8, Cirkel. Så følger ind i banen nummer 13, Legalizer. Længere nede i feltet nummer 5, Coco Chanel. Nede bagved også nummer 4, Columbine. Men der fremme nummer 10, Special Grey, ligger et godt tempo for Sara Slot. Det er 10 Special Grey, der går lidt det ud af, har et par længder til forfølgerne, hvor det er nummer 9, Hong Kong Dragon, der er den nærmeste. Så har vi også fortsat pænt med indvendigt nummer 2, Manacor. 10 Captain of Commerce også pænt med, fortsat et Dark Eagle blandt de første. 3 Landsend sidder også stadig pænt til. Men 10 Special Grey får virkelig lov til at trække langt derudad, og har fortsat en 2-3 længder til flokken her, hvor de kommer rundt svinget så småt, og skal ned mod sidste sving i Hellerup Finans Dansk Derby. Det er 10 Special Grey, det er nummer 11 Captain of Commerce, det er 9 Hong Kong Dragon, der stadigvæk er pænt gående. Favoritterne sidder fortsat et stykke nede, et Dark Eagle begynder at røre på, så 2 Manacor sidder roligt inde på rails. Vi har 8 Cirkel ude i banen, men nu begynder det at stramme til. Det er fortsat nummer 10 Special Grey, 11 Captain of Commerce, den nærmeste, et Dark Eagle velplaceret. Ude i banen er der flere hester, prøver blandt andet nummer 4 Columbine sammen med nummer 8 Cirkel. 2 Manacor sidder som tredje hest inde på rails, har langt frem til den førende. Hvem skal vinde Hellerup Finans Dansk Derby? Det er nummer 10 Special Grey, der har ført hele vejen, men har den kræfterne. Midt i banen har vi nummer 1 Dark Eagle med god fart indvendigt for den nummer 11 Captain of Commerce. Favoritten prøver ude i banen nummer 8 Cirkel, men kommer ikke rigtig nogen vejen. 2 Manacor kommer også helt indvendigt nu. Det er 2 Manacor med god fart, men er det nok et Dark Eagle godt gående midt i banen? 10 Special Grey prøver at komme tilbage. 11 Captain of Commerce er det. Det er et Dark Eagle, der kommer blæsende. 2 Manacor er det. Det er 2 Manacor. 2 Manacor. Hun gør det. 2 Manacor vinder.